Hej og velkommen til Get Outdoor. Her i campen laver vi skræddersyede, unikke og bæredygtige oplevelser i naturen for dig og din virksomhed. I kan blandt andet prøve kræfter med bueskydning. I kan også komme med op i højderne her på klatrevæggen. I kan også give chefen baghjul. I kan også konkurrere mod hinanden i vores skovmandsdyst. Vi går rigtig meget op i, at der skal være aktiviteter for alle. Her i Oasen kan man også tilbringe tiden. I kan både lave teamcooking over bål, slappe af i det lækre wellnessområde eller overnatte i vores luksusshelter. Efter en dag fyldt med fede aktiviteter er skovbaren åben. Skål! Det bedste af det hele, campen er bygget op med fokus på bæredygtighed og genbrug.